Så kan du bare sætte dem i CC... Ja, så CIP, og så CCIP. på det, og så lost den afsted. Så smider du simpelthen bare bomben der, ja. Ja, det kunne jeg jo prøve. Det kunne jo være meget Der skal du ikke... der skal du overhovedet ikke have anden din flere... Eller hvad er det, Night Vision goggles på. Nej, det har du ret i. Det kunne jo være meget sjovt lige at se. Ja. Og jeg kan begynde at læse noget nu. Jeg ser 1658. Nej, det kan være, det er dig, jeg ser øjeblik. Copy. Der er 2 stråler. NVG installed. Godt, så prøver vi sgu en gang til. Ja, jeg ser 2 stråler, ja. Min kommer altså ud fra vandet af. Prøv lige at slukke din øjeblik. Standby. Slukket. Ja, modtaget, jeg har dig. Ja, Tændt. du var til venstre for... Hvor langt ud er du? 2 sekunder, jeg er 22. Okay. Så kan det godt ske, at jeg lige skal ned og vende inden... Nu prøver vi sgu lige se, hvad der sker, hvis jeg trækker den ned her til 75. Tror du, vi kan det? Selvfølgelig kan vi det. Nå, så lad os se. Så når du går ind, for du kan komme ud fra havet der ind mod den, så langt ind du kan. Jeg prøver at tage dem udefra ind, Ja. så vi rydder fra vandkanten og øjnene er lige så stille, så det bliver sikrere og sikrere at komme ind over land. Var min tanke. Og jeg ligger i 16.200, og der ligger jeg fast nu. Ja, jeg skal... Lige nu kan jeg ikke se dine laserstråler. Hvorfor kan jeg ikke det? Det kan du nu. Eller kan du ikke se den? Det er fordi, jeg er lige ved at vende. Nå, modtaget, fint. Jeg venter lige nu, ser jeg ingenting. Det var mærkeligt. Men den skulle gerne... Prøv nu. Jeg kan i hvert fald selv se den. Det er også godt mærkeligt. Jeg havde den lige før. Nå, det var da irriterende. Nå. Godt, vi kan lige se, om vi skal... Normalt kunne jeg jo bare se den på mit Night Vision goggles. Jamen det burde du også kunne lige om lidt. Hvor kommer han? Så er jeg næsten ved at være oppe og køre. Og bomber sat. Kode sat. Prøv at se nu. Kan du se min stråle? Ja, jeg prøver lige at se. Jeg er lige ved at prøve at se mit Night Vision op her, så jeg kunne se noget. Og 4 op og køre. Jeg havde den lige før, nu ser jeg ikke en dyt. Hvad fanden gør vi ikke det? Og hvor ligger du? Direkte på punktet, eller hvor er du henne? Du har ikke fået sat den, så du ikke har visible laser på, at du kan både laserpoint og... Nej, det skulle være. Jeg kan godt selv se den min. Det var også godt, jeg kunne se dig lige før. Og der kom et eller andet øjeblik, hold da op, nu kom der, hvad fanden, der kommer der en kraftig stråle. Kom den der. Jamen det er når det var spøjs, når jeg zoomer ud, så er det så... Ja, jeg ser 2 stykker lige nu. Prøv lige at tænde og slukke et øjeblik din. Station calling Scarlet, coming in bro. Så jeg kan se hvad for en det er, der er din. Ja, og kom, ja, jeg ved, der, fint.
Okay, er der noget at skyde på derinde? Ja, jeg læser et mål. Modtaget. Det er en tanks af en eller anden art. Ja, jeg kommer lige længere ind over. Øjeblik. Det kunne godt være noget antiluftskyts. Nå, fint. Så går jeg lige en del højere op, og så prøver vi at skyde deroppe fra. Og 3 ruller. Nice. Men hvis I gør det, I ligger ude, sådan noget 10 miles af kysten eller et eller andet, ja, og så melder klar, ja, så giver jeg bare et mål der, fordi så kan jeg lægge mig ind, så jeg kan læse i lang tid, når I gør det. Jeg tænker, jeg skal lige godt ind over, jo, før jeg kan smide. Jeg smider, når jeg nærmer mig vandkanten eller andet. Yes. Og 3 Du kan jo allerede, når du er langt ude, kan du sætte krydset, holde pikkelknappen inde, og så rette op, og så kommer barn selv op, så slipper den bomben det rigtige sted. Okay, fint. Så prøver jeg lige at se, om jeg... Skal jeg lige se min laserstråle, der er... Og 3 er vogn. Og lige at tænde og slukke igen. Jeg skal sikre mig, hvad jeg ser her. Der, jeg har der fint, men den blænder voldsomt meget den anden. Ja. Og så kan du holde pikkel inde, siger du? Ja, når du har krydset nedover, så retter du bare op, og så kommer barn selv op til dig, så du behøver ikke helt ned at finde barn op. Og så, ja, den er der nu. Og så holder den bare inde, og så smider den selv, når det skal være, ikke? Jo. Ja, og så længe det er laserguidet, behøver det jo ikke at være så nej, det præcis, jo. Pickle? Det glæder jeg mig til at se det her. Jeg er spændt på at se, om det virker. Og 3 pushing waypoint 2. Hvad altitude har I lagt det i? Ja, jeg er sluttet i... Jeg startede på 20, og jeg kom helt ned på 13, før jeg gik ud igen. Okay. Jeg håber, der sker et eller andet dernede. Yes. Check good. Hernede. Ja, fedt. Nice. Og du ligger langs kysten, de spørger. Ja, det siger vi. Det er for, at jeg ligesom kan komme ind og... Ja, men det er fint. Jeg kom udefra, og så gik jeg ind. Jeg er klar på næste mål. Ja. Øjeblik. Så kommer rundt igen. Du melder bare ind, når du er klar. Så læser jeg den. Det er jo mørkt som i... Ja. Det er godt, vi har lidt fancy udstyr. Den er bare tung. Jeg kan godt mærke, at jeg skulle nok ikke have smidt. Jeg skulle ikke have været så grådig alligevel. Men, Nå, men jeg skal nok sørge for at gøre det lidt lettere. Hvor langt er den? Jeg har jo nogen idé om, hvor langt den er fra den, vi lige skød på. Ikke ret langt. Okay, fordi jeg har 6 mil ude fra det sidste targetpunkt, jeg havde, så jeg kommer lige rundt igen. Okay. Men det er samme, det er der, hvor den anden laser. Bare modtaget. Jeg begynder turen rundt. Jeg er 8 mil ude. Yes. Fire laser. Kom så. Kom nu. Bare smid på den anden. Jeg når rundt. Men jeg ser ingen... lige nu ser jeg ingen laser. Der var den. Det siger jeg, der var den anden smider også. Det er tæt på, kan jeg se. Ja, det er samme mål. Og jeg er stabiliser i 13.000 og fælser i. Copy. Ja. 5 sekunder til release. Fire laser. Og nu går den også. Ja, den går lige. Ja, bare hold den der. Den tager lige pludselig op. Det går nok. 5 sekunder nu. Jeg ser laser. Fedt. Jeg har plus på jer. Nice. Hvor langt er du, Rock? Jeg har 35 mil til waypoint 2. Copy. Jamen, så får du bare en tur mere, desværre, og så
er ret, du kommer ind som nummer 3. Guard, all Ja, players, jeg 2 er på vej aircraft igen. departing Jeg afventer from lige at se, om jeg rammer Sochi, nu. heading north, currently unknown. Der var en mere. Check. til Kusker, Good der check. Confirm air to ground, change to 1480. Jeg ser så 2 Ja. laser, og det er dronen, der laser det ene mål. Og vi, Ja. Jeg læser ikke noget mere. Har det. Så ved jeg, hvad der er for min, der er din. Station calling Skyline jeg er second. på vej ud igen. Du siger til, når du er klar med nyt mål. Yes. Ja, jeg er klar med næste. Ja, okay. Er den langt fra? Jeg er 7 mil ude fra det forrige target point. Du kan få den der. Kan du se den? Nej, men jeg vender rundt nu. Jeg kommer først nu. Okay. Hold væk. Ja, kan du lige tænde og slukke, så jeg kan identificere dig? Det kan du. Hold op. Ja, modtaget. Fint. Sikkert lysfærd. Ja. Noget af et lysvær, jeg hammer. Ja. Så kom dronen også. Den skulle lige være med. Og er den på samme mål, eller hvad? Eller, Nej. Det er på et andet mål. Markeret. Mere nordpå. Til det, så. Bliver der sagt pikkel? nej, jeg er kun markeret. Jeg er på vej One til high up the release 28 sekunder. Copy. Og Hvad fanden? Hvorfor gør den det? Nej, kommer der øjeblik. 2, 1, Skylight eye of the streak. ja, jeg er on station nu. Maze 1, Nice. Skylight Du, on ligger der bare guard, klar. eye of the streak. Hvor ligger du i forhold til Troelses laser? Ligger du nord for eller syd for? Ja, det er jeg ikke lige klar over nu. Jeg er på vej direkte ind over kysten. Øjeblik. 8 sekunder til release. Det er en grim release, det her. Kommer ned. Når den lige er slæb. Pickle. Men Rak, hvis du ligger der i 15, og det spærrer, du ligger i 13-ish. Ja, jeg ligger i 17 lige nu. Jeg bliver oppe i 17. Du bliver så, Jamen, det er fint. Jeg holder mig i 15, Ja. eller i... Så går jeg 18, for jeg er i 16. Ja, så er de i konflikt. Jeg holder mig i 17. Jeg ligger højt. Perfekt. Og jeg går ud igen. Den anden er på vej ned. Skyline, Falcon flight. Falcon 1, Skylight, radio loud and clear, radar contact, push accordingly. Air to Yes, air, check 150, air to Ja. Ja, ground. jeg har mål til dig, Rak. Jeg er klar. Du kommer bare ind. Falcon Laser 1. er din nu. Nu er jeg lidt... Ja, ret. Så er det Maze 1, Skylight, how do you read on guard? Og jeg er inde hot. Og du er clear to engage. Skylight on guard. 4 aircraft has departed out of Sochi, heading northwest, ID unknown. Copy. Det er så ret sjovt, det virker det her, synes jeg. Og 3, 2, 1. Bomb away. Jeg tønder cold igen. Fire laser på ny. Okay, jeg går ind. Ja, Vent. jeg trækker mod syd. Jeg er modtaget. Jeg har ikke nogen, jeg har ikke flere mål. Du har ikke flere? Modtaget. Ikke lige, altså, Ja, vi afventer. ikke endnu. Der er flere. Ja, det er... Ja, fedt, Matt. Det er destroyed. Yes. Good check. Nice. White track. Der. Yes. Og... jeg har næste mål. Modtaget, kommer du igen.
Skylight fence on chip. Outside check. Falcon 1 standby. Ja, kan du lige tænde og slukke øjeblik, så jeg kan identificere? Det er dejligt blinket der, modtaget. Jeg tror ikke, dronen den kan ikke blinke. Nej. Det er fint. Falcon 1, I got your bullseye 100-209. Falcon 2, 094-180. 8 sekunder. Yes. Og Rak, du må gerne begynde at turn hot. Correction, Orcs 140. Du får et mål. Du kan bare sigte på den laser, jeg har smidt nu. Du får en lige ved siden af. Ja, roger. Og du giver lige et blink, ikke? Modtaget hard. Falcon pushing 140. Skylight. Ja, og rakker hot. 40. Den er på vej ned, min. Jeg ved ikke, hvad der sker. Perfekt. Og Kage, kan vi få en situationsmelding, når du har ødelagt radaren? Er det Pickle for dig, Rak? Ja, den er fint. Jeg er check. Ja, jeg har næste mål at løse det. Falcon 1-2, Skylight coming in very noisy. Make sure to speak clean and loud. Okay, det var måske lidt tidligt nok, jeg fik det. Sag igen, Skylight. Kage, kan vi få en melding, når du har ødelagt radaren? Skift. Slammer 1-2 is coming in broken. Say again, slow and clean. Jeg venter stadig på et release queue. Jeg tror, jeg har piklet lidt for tidligt her. Men Modtaget. det skulle nok komme, så længe jeg holder bomb-release-knappen inde, så skal der nok komme. Men jeg har i hvert fald en forhold line. Så længe du har forline, så burde det at være. Ja, kommer nu. Og... Bomb away. Yes. Og du må også gerne turn hot, desværre. Turn hot. På vej. Jeg har næste mål lined up. Det kan man da kalde modulation, Ja, kan du blinke en gang? Ja, modtaget. Så bizarre damage. Good check. Og næste mål er klar til dig. Desværre. Ja. Bounce. Mace 1 Skylight on guard. I up this freak. Ja, jeg er langt ud. Der er 20 sekunder til release. Ja, mine 10 sekunder, det var så min afstand. Ja, okay, ja, det kan jeg også. Det var ikke 10 sekunder, det var miles. Nej. 10 sekunder. Mace 1 Skylight. Last try. I up this freak. Og fuel state Pickle. 5900 pund. Ja, Og Rak, du må gerne begynde at komme ind af. jeg tør det godt. Yes, og ret godt. Kan du confirm laser? Arlen, modtaget. Jeg er på. Der var check der. Ja, så det. Og jeg laver en pickle
Jeg har næste mål låst. Pickle. Og Rak, du må gerne begynde at tørne hot. Skylight out Jeg of the har swing. hot, og jeg har lavet en pickle. Var det på det gamle mål, det der? Nej, det er spærret, du er på vej ind, ikke? Nej, men jeg kan turn hot. Ja, du må også gerne tørne hot, desværre. Ja. Ej, det er et nyt mål. Jeg er lige lidt bekymret, for jeg havde din laser, der blinkede på den. Jeg ser også, at det kan jo lige prøve at blinke en gang, og lige se om det er dig her. Nej, det er der, okay. Og Jeg er forline på vej. kommer nu, og... Bomb away. Og jeg tønder. Yes. Jeg har også en til dig, desværre. Ja, jeg er lige et øjeblik før jeg kan se dig. Jeg kommer hurtigt rundt, så snart der er plads. Ja, jeg skal lige vente på, at han er... Jeg tønder mod syd, ude på vand. Ja, jeg har desværre mistet høj. Jeg er helt nede i 12.000. Jeg er på vej op igen her, så vi ikke kommer til. Jeg skal lige lidt længere ned, men jeg ligger i 14.6, så... Skylight, Demon 1-1. Modtaget, jeg holder mig i 13, så Demon kommer 1-1, Skylight, go ahead. Demon 1-1 request vectors to rearm and review. Du har no joy, den der. Supply Ja, runners. men jeg tror også... jeg tror sgu, jeg skød på det gamle mål. Ja, Okay. nej, jeg tror du ramte du ramte en telefonpæl ved siden af. By shot. Ja, laseren i år. Jeg ser ingen laser lige nu. Hvor Kan jeg fanden også er der? Kom. Ja, blink en gang. Der. Yes. Modtaget på vej ind. Turning hot. Rak, han har reddet landskabet omkring Ja. for dig. Jeg skulle lige til at gå til nu. Lige nu det er faktisk nu den er rigtig god. Ja. Demon 1-1 on your 5 o'clock. You have the armament area. Roger. Yes, jeg gør mig klar igen. Hvor mange bomber har du, Rak? The right one, Ah, otherwise easy, be easy. more specific. Yes. Skylight. Jamen, jeg har et bål mere. Og Jeg hvor langt ud er du, desværre? Release. Demon 1-1, Det er standby. sidste bombe. Hvor lang tid siger du? 10? 10 sekunder. Ja, Rak, du må gerne tørne hot. Jeg tønder hot. Pickle! Jeg blev ramt. Blev du ramt? Jeg blev ramt af et eller andet. Okay. Ja, jeg er hot nu. Du bliver skudt på igen, desværre. Du bliver skudt på. Confirm laser. Og I laser på det samme, tror jeg. Det gør ikke noget. Nej, egentlig ikke. Ja, jeg er hot nu. Og Og Demon 1-1. yes, targets. Og Gitter FC. Nå, for helvede. pickle. All players, Jeg Skylight, har lang tid. 4 ikke ship nyt til departing, så jeg Sochi, timer lige lidt op nu. heading south. Og 0 skulle gerne være nogenlunde, hvor vi kommer fra. Skyline Falcon flight is on Victor 140. Falcon flight, loud and clear, ready contact. I got you on 305. Make sure to call on 140. Og stadig 20 sekunder til. Falcon flight, Skylight. Skyline Falcon 1. Skyline Falcon 1. Go ahead for Skylight Falcon. Pew, pew. We were just checking in for F-16s. Og forline kommer der. Og 140. okay, spændende bomb away. Skylight, radar contact. Jamen, så går du bare til Carrion. Tiger 4 falling Den var behind, lidt 30 miles. underlig her til sidst, men jeg håber, den kommer ned. Roger that. Yes, Connect. turner til carrier. Hvad med dig, det bliver være status? Jeg er RTB. Men er du hit? Ja, men jeg har skidt og FC er skadet, men ellers ser den ud som om jeg Du kan også vælge at lande i Sukumi, og så starte i en ny flyver på Carrion. Ja, det kunne jeg selvfølgelig. Skyline Falcon Hvis du ikke har 4 fuld is, engine. trailing. Ja, det er jeg ikke klar over, desværre, hvad jeg har og hvad jeg ikke har, hvis jeg skal være helt ærlig. Falcon, Skylight, go ahead. Gå og lande på Sukumi, og så repair, og så flyve til. Ja, Ja. så kunne jeg lige ned syd for, eller der kunne jeg bare gå ned selvfølgelig. Det var nok Mm. bedre. Vi ligger og flyver rundt nærmest over Sukumi. Ja, det tænker jeg gør, fordi jeg er sgu lidt i tvivl om, hvad jeg har og hvad jeg ikke har på den her.
Yes, jeg er tilbage til Carry og rearmer. Det var Jeg er ikke, den sidste laser der, eller hvad? Hvad er det? Jeg fik ikke nogen meldinger på noget. Nej, det er det ikke gjort. Den var også lidt sjov. Jeg ved ikke, om det er vinden, der er så slemt heroppe, måske. Fall line, eller ikke fall line, din CCIP linje, der er til fuldstændig skæv. Det burde den at tage højde for, jo. Ja. Jamen, jeg climber lidt imens, så jeg kommer op i 20. Og så må vi ikke gå under 15 fra nu af. Nej, det er ikke sådan her. Man kan finde til kuglen. Det er nyt loft. Falcon, Skylight, Eller sorry, I was floor er busy. det Do you fint. have anything for me? Nå, men det kan vi jo godt kalde en succes indtil videre. Ja, det synes jeg da. Her. Og der er masser af mål endnu. Der er en god sidevind. Jeg kan se, jeg har det der ghost cursor, der sidder helt ude i siden. Flight path markeren. Det burde ikke være et problem stadigvæk i forhold til CCIP. Det burde den have med i sin beregning. Slammer, Skylight on 140, how do you read? Men det var det fedt laserkoderne, og det der, det virkede som det skulle. Ja, det var sjovt. Helt sikkert. Dusty 3 on 140, how do you read? Dusty 3, det er mig. Ja. Did someone call Dusty 3 on 305? Er der 140? Okay. Dusty 3, Skylight, Fred, Bra, 30020, 3000. Hostile, 2 contacts. Copy that. We'll be aware of hostile fighter planes. Dusty 1. Gå stik syd. Ja. Gå stik syd. Slammer 1, Skylight on guard, Fred, Bra, 310, 10, 3000. Hostile. DCM på den, så jeg håber lidt, det kan drille lidt. Ja, men hvis du går stik syd, og så modtager han... Ja. Var det 31? 33. Ja, nej. Det må være noget, der kommer ind. 330, det er noget, der kommer ind fra land i hvert fald. Ja. Jeg begynder også at descende ned. Der er 2 Su-34'er, der kommer fra nord. De spiker Okay. nu. Og det er sgu et eller andet F-16, der spiker. Det er forhåbentlig de Su-34'er, der de går efter. Må ikke. Slammer 2, Skylight on 140, how do you read? Så bliver de trætte af det. Ja, lad os så se. Vi skal lige have sat op til spas her. Slammer 2, Skylight on guard, Fred, Bra, 320, 12, 8000. Tracking east. Hostile. Jeg tror, uden at have set dem fly udefra, jeg tror, de har skudt det ene flaps i stykker. Nå. Fordi de har sat flaps ned, så smed den sig bare helt over på den ene side. Ja, så land uden flaps. Ja, Det er også derfor, det er rart at have en bane, ja. når man er blevet skudt på. Ja, det er ikke så fedt. Det er lidt svært at lande uden flaps på Carrion, trods alt.
Man kan sige, du kan jo give dig selv lidt lift ved at køre nozzles lidt nedad. Ja. Det kan vist også godt blive tør noget fuel af, tror jeg. Åh, shit. Hvad fanden sker der her? Super. Vores Apache, de er blevet skudt ned. Nej, så ramte jeg et hegn, fordi det gik helt af helvede. Så mistede vi en Harrier på det lort. Ah! Det er godt. Det kan man betale sig fra i messen. Ja, det må lige være en ramme øl. Nå. Men ellers meget sjovt. Siger du Det virker. en rampe? Ja, det er sgu. Det er ganske udmærket. Nå, men du starter ud på carrieren igen så, eller hvad de spørger? Ja, jeg starter op igen nu. Godt, ja. Jeg er 19 mil fra carrieren. Godt Jeg kommer lige ind Slammer for en to overhead. Skylight. Ja, ja. Target on your 11 o'clock, 5 miles. Hostile. Jeg forventer, jeg kommer ned fra agter, og så lander lige ind. Jeg laver ikke noget cirkus med at komme ind og hoppe alt. Modtaget. Jeg holder mig i ro. Modtaget. Nej, så jeg har fuel nok, hvis det er, du når at komme i luften, så er det også okay. Det skal vi se, hvad der når her. Det irriterer mig lidt, at jeg lige smadrer en der. Nu har vi ellers kørt godt uden at miste noget. Men ting bliver altså også bare lige en halv gang sværere, så snart man slukker for lyset. Det må man sige. Det der med at holde øje med højde og højde og alt muligt andet. Trim, det er din ven i der. Det er der ingen tvivl om. Ja, jeg burde egentlig kunne se carrieren nu. Jeg får noget lille signal, tror jeg nok. Ja, det er der. Slammer to Skylight on guard, Fred Bra 135, 3, 8000. Hostile, tracking north. Den er der på kortet, så det må jo være. Har I hørt noget til A10'erne? Er de deroppe eller hvad? Jeg er ved at være fremme. De er ved at være fremme. Ja, okay. Jeg kan godt de er helt dernede, for helvede. Jeg har den nu. Ja, nu er den her. Super. Og visuelt på carrier. Og jeg kommer faktisk lige ind fra agter her, så det er super. Jeg har lige væk et øjeblik. Ja, modtaget. Slammer to Skylight on guard, good kill. Ligger på heading 275.
sat noget water på. Flaps. Falcon Skylight, are you up on 140? Gears down. Falcon Skylight, on guard, are you up the street? Skylight Falcon 1-2, say again. Just testing if you were up on this freak on 305 or 140. We are up on 305, but 140 is garbled by Vachiani Tower. Her tror jeg mit DC. Skylight copy, it will be fine once you reach the area. Den ingen der holder her, men det er da lidt irriterende. Jo. Nu så se om jeg får lov at komme ind eller Say again, Skylight. We will check if it is fine once you reach the area, otherwise you can push 150. Roger, we are on 150. Hvor er det irriterende. Ja, det er virkelig brillet ind noget sådan. Demon 1-1 radio check 305. Demon 1-1 Skyline video log clear. Starlight, Falcon 1, say again. Falcon Skylight, come up on 150 for radio check. Og kæft, jeg kan se laseren helt herudefra. Og gik ud igen. Victor for 150, Falcon 1. Jeg er på... Skylight, Demon 1-1 on 140. Jamen, kan du se, at jeg blinker, mand? Ja. Demon 1-1 video log clear. Crazy nok. Falcon 1 Skylight, is it still garbling on 140? Nu bliver det virkelig sjovt. Nu kommer vi virkelig langt ned til vandet her. Ja, rimelig angstprovokerende, og den landing i sådan en mørke her. Skylight on guard, if 140 is garbling for you guys, you can push 150. Ja. Ja. Jeg har lavet en ekstra lang finale, og nu ser jeg ikke få line godt og grundigt op der. Skylight, Demon 5, 1-1. Demon 1-1 Skylight, go ahead. Demon 1-1 taken off from Tahara on station in 2-5 minutes. Skylight. Så jeg har kun sidearms med, og vægten er fin. Så. Alt er godt. Nå, vi fik da taget Demon 1-1, kun det mål ud allerede. Dusty 1-1. Helt sikkert. Og er on localizer. Dusty 1-1, what's sit rep on front line? Der er rigeligt mål. Og kom efter, jeg kan godt hjælpe dig med. Nu fik jeg LS. Nej, der er jo ikke. Okay. Say again, Dusty, der var meget dårlig forbindelse. Ej, jeg tror tilpas meget lys Der for er carrying til rigeligt at mål, kunne komme og lave. og jeg kan godt pege på stykker for dig. Jeg ligger on station med laser. Gode flier. Der går lige lidt ind her derinde, jeg har lige taget af fra Sahara igen, så jeg er nok om cirka 20 minutter. Det vigtigste, det er så lige det sidste stykke her.
Hvis du ikke havde fløjet det første, var du aldrig kommet derhen, jo. Så det er jo også lidt vigtigt. Ja, det er også vigtigt, ja. Yes. I sætter ind til sidste. Ja, og jeg er ved at load op igen. Godt, ja. Approach, ja. Yes. 0,4. Der kommer du. Ser godt ud. Jeg håber, jeg skulle. Der er lige lidt vind i dag. Modvind. Ja, det gør også, den slinger lidt for mig. Ind over dækket. Vind over. Ja. Og stop down. Nice. Det så fint ud. Det holdt hårdt. Man sveder fandme helt, og kæft. Ja. Det er virkelig det så... det her. Ja, men det så meget, meget fint ud herfra. Tak skal du. Jeg synes, du kom lidt, altså du godt have kommet lidt, højere ind. Ja, det er rigtigt. Han kunne godt have været lidt længere ind, før den var nede, men... Man vil hellere ind og så dumpe lidt ned. Det vil jeg, eller... Jamen, du har helt ret. Jeg sad Long leg 1-1, Ja, ja. Jamen, du overlevede også. Ja. Nej, det er ikke. Altså, hvad er din fuel state egentlig, Troels? Er det okay? 7-2. Okay. Masser af fuel. Godt jo. Jamen, Og lige nu bruger jeg jo intet. nej. Jeg kan smide min tanke lige om lidt. Ja. Så kommer jeg til at bruge endnu mindre. Yes, jamen, jeg er klar til at få rearm. Radio check. Jamen bare så snart I kan, så kommer I bare. Ja. Station calling Scarlet for radio check on 25 seconds. Sådan, og så siger vi op, tak. Request refueling. Request rearming. Copy. Så holder vi her, de spørger. Og den første, der kommer ind, får en Tunguska. Og det er på huset. Spændende. Skal vi se, jeg flyver på kap og alt muligt nu. Den kan jeg godt undre, de spørger. I kan selvfølgelig også bare vente og så give den til Apache'erne, hvis I hellere vil det. Nej, det er ikke en gavebåd, det her. Nej, man siger også bare, hvad jeg ser. Nej, de må være der til siden, jo. Flakker også lidt i grafikken her. Den kæmper lidt med den tarevej nu, tror jeg. DCS. Ja. Der har været issue tidligere, kan jeg huske. Det mig og Troels fløj i hvert fald. Der skulle vi både spawne det falske sted og alt muligt for at komme ind. Nu kommer jeg 10'erne ind over. Okay.
og begynder at smide bomber. Har I de to rotaries, der er til at sætte night, altså flieren? Ved I, hvad de hedder? Det kan man Jeg jo, synes hvis man simpelthen peger ikke- på den, så kan man få den. Ja, men jeg synes så får jeg nemlig det noget hot video brightness Yes, det er og hot korrekt. contrast control. Yes, Men det er også korrekt. jeg bare ikke, jeg kan finde den derinde. Prøv at bare skrive hot ind i search. Nej, det kan jeg lige prøve selvfølgelig. Og så Ja. se, der, Den hedder NVG Brightness Up og NVG Brightness Down, hvis det er den, du gerne vil vide. Nej, det er til flieren, det er ikke til mine briller. Den stiller du bare på skærmen. Ja, men jeg synes, det er svært at sidde og rode efter dem samtidig. Og der er jeg også glad for, at jeg bare lige kan række fingeren ud og så sidde i. Ja, netop sidde og dreje på. Den havde jeg med tidligere, men nu kan jeg... Man bliver hurtigt forventet med sådan noget, Troels. Ja. Så kan man lige pludselig ingenting, når man først... Men det var også bare sådan, jeg ikke løb tør for brændstof herude, eller? Nå, men det er jo fordi, han er ved at tanke her. Nu er han færdig med... Nej, det var han ikke. Så skal vi lige have bomberen på bagefter, og de skal nok... det ved jeg ikke, om man kan huske koden fra sidste gang. Jo. Okay. Refueling complete. Og så skal jeg bare rearms nu. Rykker de jo også mål. Røg Tunguskaen. Ej. Den blev bange nu. For jeg læser ikke noget, så jeg... Nej. Før I kommer ind, så jeg skal nok lade være med at give dem nogle mål. Så er det snart Ja, begyndt at det skal læse... de sgu ikke- dronen er begyndt at læse den. Rearming complete. Jamen ikke mere. Okay. Jeg rearmer, eller jeg er rearmed nu. Hvordan ser det ud med dig, de spørger? Er du klar? Jeg er i gang med align. Okay. Tag den bare. Jeg er 85 i align, så fortsæt du bare, hvis du er klar. Jeg ruller. Skal jeg alligevel helt ned i enden her, for at komme afsted. Og det bliver da vist nok med en trepunktsvending, det her. Så laver vi lige sådan en fuel. Eller går det? Klik. Det skulle godt være, den lige går. Bliver jeg skulle lige 2 tons lettere. Er der nogen, der har en update på, hvordan logistikken går? De har været meget rolige, kan man sige. Yes, nu læser det. Dronen også de mål. Ja, det var super fedt, at du gjorde det. Jeg har stadigvæk 100 miles til base. Det er modtaget nogen, ikke? Tak for det. Hvad var det, 140, ikke? Jo. Yes, og jeg er lined up. Så skal vi lige have noget vand. Take off. Flap set. Jeg vil lige tjekke, at det sidder rigtigt. Det gør den. Det gør den også. Vi skal have den på 60. Yes, den er sat. Vi får lige et ekstra hak ned her. Yes, jamen jeg er klar til at rulle. Så 3 ruller. Airborne. Så.
sagde plus 15.000, ikke? All players Skylight on guard. You have a threat moving inbound Sochi at 90 miles. 29,000 hostile to contacts. Indtag. Mig? Det var 15.000, plus 15.000, vi blev enige om, ikke? Der er ikke flere Tunguska, så vi kan egentlig godt bryde det, men Ja. der er ingen grund til at gå lavere jo. Nej. God airborne. Clear skies, så... Enig. Og det stiger på en waypoint 2 stadigvæk. 10. Og ellers så kan du flyve efter laseren. Det er nemlig det, man kan. Hvor langt er du ude, Rak? Jeg har... kan tro, det er været 60 miles, men den sejler fandme stærkt, den der... Ja, det er meget... Jeg var godt nok overrasket. Ja, men der var også Jeg har nogen, der 65 50, der miles. skulle flyve hjem. Ja. Derindefra. Så, men jeg har fuld ild. Jeg tror lige, jeg drosler den ned, inden jeg får en Indian exhaust. Så, Ja. 98. Men jeg er klar til at komme ind og lege. Jeg har sat lys ned på Night Master Arm on, og den kan sgu lige få en gang air to ground her, så er vi på. Så er jeg sådan set fenced ind. Og fuse på... Fuse på tail instance og mode på zip. Så alt er godt. Vi kan jo lige tjekke kneeboardet, nu vi er i gang. Den siger 16.55, alt er godt. Yes, og der krydsede jeg 15.000. Jeg tror, jeg er establisher i 16. Check. Så sætter jeg noget fart på. Jeg har plus på din laser eller dronen, en af det. Jeg læser ikke noget, fordi Okay, så er det jeg vil helst ikke give vores mål til atierne. Nej, sat nej. Sådan er jeg. Sådan skal det også være jo. Og jo arbejde lidt for føden, som man siger. Jeg har fundet et par stykker, der står lidt skjult, så det er godt. Ikke nice. 45 miles fra waypoint 2. I en østvendt kurs, sådan cirka 2-4 mil fra kysten. Hvis du kigger, så kan jeg lige give dig et blink. Jeg ser dig. Det er der. Vi skal hen af. Modtaget. Det er den kurs, jeg er på, så det er helt perfekt. Og han holdt med at lyse nu lidt dronen. Det er nok fordi, de tog hans mål. Ja. Jeg håber, han ikke tager mit. Ja, det er jo så lige det. Men ja, det ved jeg ikke om det er lavet med night vision goggles i Atieren, så de kan se laseren også. Jo, det tror jeg, for jeg tror, det er alle goggles, der faktisk kan se dem. Ja, jeg kan se. Ja, den laser, jeg skyder, kan man. Ja, den laser, han skyder nu dronen, den kan jeg se igen nu. Så han har fundet et nyt mål. Ja, det er ikke mit. Okay, har du. Er det tæt på dronen? Fordi sådan lige umiddelbart, så vurderer jeg, at jeg ligger cirka 10 mil ude nu. Jamen, så får du bare en laser, når du er klar. Ja, jamen altså, jeg er ikke... Skyline, jeg er ikke Falcon godt. Den blev cleared hot. Falcon 1, Skylight, go ahead. Du har min laser der. Check 3 SA-15s. Men mærkeligt, nogle gange, så synes jeg, den er nem at se, ikke? Og så nogle gange, så den forsvinder den i det her. Falcon 2, Så Skylight. heller ikke noget. Prøv lige at lave et hårdt turn her. 0, Hvad han ikke kan skyde så langt bagud. 29,000, tracking west, hostile to contacts. Har dronens... Ja, stand by.
Ja, så har de en nu. Jeg laser. Ja, sæt. Det er sgu. Demon 1-1. Jeg vil sparke 29. Ja. Jeg turner hot alligevel. Der er også clear skies. Falcon 1 Skylight suggest assisting Falcon 2. Take up heading 030. Jeg er right on course nu. Så. Er det i nærheden af der, hvor dronen skyder, eller? Ja, lige sådan. Lidt ved siden af. Demon 1-1. Dusty 1-1. Dusty 1-1. Dronen sindssygt videre. Dusty 1-1. Visual with your lasers on station in approximately 5 minutes with laser hellfires. Roger, switch to 140. Yes. Og... Ja. Demon 1-1 on 140. Laser code 1688. Okay. Interessant. Ja, deconflicted. Jeg har Harrier, der kommer ind. Ja. Hvad for en laserkode bruger 1655. Til Sydenland har jeg et eller andet. Okay, så holder jeg mig bare på J-Taggers laser. Jeg har et eller andet problem. Jeg trækker kold igen. Jeg ved ikke lige, hvad fanden der sker her. Det er som om min bump ikke er registreret. Master arm på. Jeg master arme på. Jeg tog down down. Den er i til inden, og den står i zip. Spøjst. Du læser ikke længere, vel, Troels? Negativ. Roger. Prøv lige at komme ind. Er jeres højde i? Jeg er kommet op i 18 nu. Okay, jeg Ligger ligger i 19. 29. Det er fandme mærkeligt. Der er ikke noget, der melder fejl nogen steder, og der er heller ikke noget, der sådan lige umiddelbart viser, at der skulle være noget galt quantity. Der er sidearm, den skal ikke være tæt. Kan du lige prøve at blinke en gang med laseren? Blinker. Der var den. Jeg har modtaget det lige ved siden af, ja. Men der går ikke længe før vi har A10 og han også. Ja, jeg prøver at turn hot igen nu. Yes. Jeg havde af en eller anden grund både en 12 og en sidearm aktiveret. Det ved jeg ikke, hvad fanden man gør. Men det kunne jeg så åbenbart godt. Jeg tror det er fordi sidearm overruler alt. Godt ske. Ja, så snart du siger... Snart du er hot, så får du laser. Fred Bra 04012 10,000 maneuvering east. Falcon 3 Skylight commit Bra 340 Laser head fire. 10,000 tracking east hostile 1 contact. Og jeg tror også desværre, hvis du lige sætter farten lidt ned, så kan du også bare komme lige ind. Jamen, jeg har sat fart ned. Jeg tager det stille og roligt på vejen. Så har jeg har mål lige ved siden af. Modtaget. Jeg kommer ind i 19.000. Yes, jeg får fall line nu, Pikkel. Nice. Og 30 sekunder til... Og du turner bare hot, desværre. Hot. Falcon 2 Fred Bra 06031 20,000 tracking south hostile. Jeg kører kold. Bomb away. Falcon 2 Fred Bra 0609 12,000 hostile tracking west.
Laser næsten samme område. Og hætter sydøst. Ja, der var en, der nappede målet. Yes. Okay. Blink en gang og nyt mål. Okay, det er der, den er. Ja, den bliver der også skudt på nu. Okay, skal vi tage en ny, eller hvad? Du er bare holdt på min laser. Jeg finder en ny. Jeg ser din laser. Falcon 2, Den kører Fred længere. Bra Er det der? 060, 16, Ja. 20,000. Nyt mål der. Rifle, hostile, tracking south. Falcon 2, ja. Den blev ramt, gør eller var det ved siden? Nej, det var det ved siden af. Fred Bra 035, Men 15, ja. 20,000. Hostile, tracking south, untargeted. Har du skudt, eller? Kommer om et øjeblik. Rifle. Skyline trækker Pickle? 1-1 back. Eller jeg er inbound nu. Og et sekund. 15 sekunder. 10. Så siger jeg Pickle. Er I 10.000? Går op igen. Okay. Falcon 2, Scarlet on guard, Fred Bra Sydom. 060, 12, 20,000. Der ligger en, Hostile, tracking south. sydvestlig kurs op mod langs kysten nu. Og er klar. Hvad er din højde? Min højde er 18. Modtaget. Der var en spasser, der tog den. Nå okay. Men Se lige om den rammer. Target destroyed får jeg i hvert fald. ja, for J-taggen. Der er der ikke flere mål. Så har vi clearet alt. Sådan. Victory. Det er jo fedt nok. Så burde vi jo egentlig bare lande i Sukumi. Hey, vi skal ud på carrier eller andet. Så skal jeg smide alle mine bomber, men det kan jeg selvfølgelig bare gøre jo. Ja. Nå, er det vi skal? Er det vi gør så? Ja, jeg melder lige ind. Ja. Vi kan selv lige gerne om der er All andet. players, Scarlet, Miller time, mission accomplished. Destroyed last, airborne, threats and RTB. Skylight, ja, Dustin, 1-1. Vi har ryddet hele frontlinjen. Dusty 1-1, Scarlet, ordered RTB. Vi bliver sendt tilbage. Det lyder lækkert. RTB, Demon 1-1. Check and on. Falcon 2, Scarlet, Fred on your nose, 6 miles, 17,000. 282 og det var 33 X-ray over Takan. 33 X-ray. Base 2, Scarlet, eye up this freak. Og 282 ser du for din. Yes, og din heading. All players, Ja, Scarlet. men jeg skal lige 2 sekunder, jeg skal lige have det helt på plads her, så prøver jeg at sætte det. All stations, Demon 1-1. Good work, Ej. everyone. Jeg flyver direkte ind på en course mod heading, eller mod carrier nu, der hedder 272. Der rammer Du lige dumper det hele her, ikke? Før vi kan tage det ud. Jo, selvfølgelig. Ud over vandet. Ud over vandet, ja. Og Men hvis bare rak du 1, og det spærrer du 2, så tager jeg den som 3'er. ja, modtaget. Og bare stille og roligt, vi har god tid. Vi har sat autopilot det her, så kan jeg lige sidde fedt med lyder. Ja, det skal jeg også lige i gang med. 282. Nå, nu skal jeg finde ud af, hvordan man kører Takan på den her. Trykker på takkeren-knappen nede i midten. TCN. I UFC'en Nå, center. der er jo også en Takan. Ja. Trykker du 3-3 enter. Er den der med det samme? Ja, du trykker bare 3-3 enter. Har du gjort det? Og så trykker Ja. du on i modsat enter-knappen i højre side. Der er så on off. Takan, yes. Og så trykker du over på nav
Ude i, der hvor jeg Og tog det har down. jeg, den er, kan jeg se i Takan der, 271 for 56. Yes, jeg er på 67. Er du på ret? Jeg ligger på 50 miles. Og jeg er med på, at hvis I sætter en course line ind Falcon 2 coming in noisy. Nice. Og siger en kurslinje på Falcon 2, 72. Bra 107 200. Ja, Hvor sidder den knap henne på den her? Den sidder samme sted som Skyline, Falcon 1, 2. I am bingo fuel, so... Der er en fandme ikke. Og der sidder den over, den får sidder over midt af Copy. skærmen, ja. Sukumi Bra 15032. Skyline, Falcon 1, 2, say again. Jeg er feed wet, helvede så sidder jeg den tænder henne. lys, og så... Take up heading 150. 150, Falcon 1, Yes, jeg går også fuld. 150 is for din, Sukumi and it is 30 miles. Svært. Hvad for en? Black 2, how to read? Black 2, copy. Må du ikke lige sætte en kort? Nå, på den Are måde, you du med. inbound to Kumi or are you going for Vasiani as well? I am Winchester and returning to base Visiani. Det virker ikke særlig professionelt, 233 pilot miles så jeg out. kigger rundt i sit cockpit og siger, hvad helvede er det den Long leg, Ja, lige godt. inbound for Sukumi. Det er ikke så nødvendigt, at han Nu er Takan, så må det være resten. Nå, det må jeg finde ud af. Det var sgu da irriterende. Long leg skylight with you loud and clear. Ja, men altså, det har jeg også gjort. Jeg sad og kiggede på 30014. Jeg er lige midt i et descent her, så jeg tænker ikke... Ja, det er ikke nu, fint, jeg skal- finder. Ah, nej, det er fint. Jeg er alligevel faktisk 38 miles fra carrieren. 51 miles frem. Tiger 1-2, take up heading 060 for easy turn inbound to Kumi. Black 1, 2, Skyline. Black 2, skylight, go ahead. Is Sukumi valid, home blade? Hey firm, how's your fuel state at this point? Are you bingo or do you have a lot of fuel left? Diesel på carrieren. I'm flying an F-15, always got plenty of fuel. Just not got enough time. Very nice, because I have a lot of traffic inbound at the moment, so if you're able to anchor someplace outside at take up heading 155 for 45. 155, 45. Tiger 1-2, you got threshold bra 020. Skylight, Dusty in. I'm not approached, but yeah, of course you have a Thunderbolt as your first, and you'll be second with Tiger 1 as third. I got a long leg on long final, correction. Yeah, long leg on long final and a Thunderbolt as well. Skylight. Tiger 1-2, take up heading 310 for final. And long leg request landing. Long leg, you approved to land. You are number 3 behind Tiger 2. Skylight, Dusty in. Dusty 1-1 Skylight, go ahead. Dusty 1, 2 og 3 approaching carrier for landing on tower. Dusty in. Dusty 1-1 Skylight, copy. I see Dusty 3 as number 1, Dusty 2 as number 2, and Dusty 1 as number 3. Bra for Dusty 3 is 25538. Dusty in.
Tiger 1, break out of the approach. Vi skal lige huske at smide vores fuel. Jeg er gået i gang med dump. Kommer lige tanker op. Det kan godt være, det er en god idé at få det gjort. Så fortsat lige ud over skibet, når jeg kommer ind. Det er ikke populært på. Man kan aldrig have for meget brændstof på nær, når man brænder. The Demon 1-1 is shutting down, and I'll see you in the briefing room. See ya. Hey, jeg kan se flåden. Ja, Wee. jeg legner lige bedre. Skyline. Jeg begynder at descende Tiger 1, fra 19. you are number 4 behind Angry Thunderbolt. On your nose, 1.5 miles. Copy, Tiger 1. Tiger 3, snap 0, correction 110. Falcon 2, take up heading 250. Skyline, say again for Falcon 2. Falcon 2, snap 260. Jeg begynder at descende. 260, Falcon 1-2. Passing 80 for Det 4 kan tower. være, jeg extender lidt, fordi jeg var lidt sent til at få flyet i Danmark. Men det kan være, Tiger det 3, break. Jeg ser den. Ligger de lige op af nogle olie Disregard. rigs eller noget? Tiger 3, turn left, 290. En lille flåde, ja. Jeg kan se den på flieren, men jeg kan ikke se den uden noget som helst. Nej. Thai correction skyline runway use at Sukumi is 30. Ja. Falcon 2, Jeg er på vej confirm ned you are inbound Sukumi passerer as well. 17.000. That is affirmative, Falcon 1-2. Falcon 1-2, take up heading 285. Correction 2, take up heading 290. Og det er 290, Falcon 1-2. glide slope, men jeg går lige rundt og laver en kiss-off som Black 2, Gør man ikke normalt. left 090. 090, Black 2. Jeg tror ikke, man ligger og flyver rundt normalt. I hvert fald ikke... man kisser ikke op, man lader ikke kisse op på flighten, for de ligger ikke så tæt i mørket. Men jeg tænker... Ej, gør du bare som... Ja, gør det så sikkert som du... Bare pas på olieplatformen over. Ja. Så i teorien kan jeg godt nå at gøre alt det andet her først. Passerer 12.000. Falcon 2, direct Jamen, der er approach ikke dernede, is som bearing lige sort. 295. Sikkert der. Jeg laver lige en... jeg kommer venstre rundt. Så fart ned. Skyline. Black 2, come left. Venstre. Ej, højre rundt om carrieren, ikke? Nå, jamen jeg går lige en vende. Jeg tager en venstre rundt her, før jeg kommer ind på carrieren igen. For jeg kommer for hurtigt ind. And Black 2, Skyline, Okay. just slowing down. Jeg lægger mig ned i 1200 rundt om carrieren. Højre rundt. Ej, undskyld, venstre. Altså på højre side af carrieren. Tiger 1, Styrbord. number 1, you still got Warthog on the runway. Copy, Tiger 1. Falcon 2, you are number 2, and Black 2, you are number 3. Black 2, take up heading 290. 290. Jeg har dig i inside. Fuck. Roger. Tiger 4, home plate bra 080. 64. Der er 3.200, jeg stopper med at dumpe Everyone fuel. to clear the runway. Black 2, slow down. You are number Jeg lægger mig i 2.000. 3 with the number through on your 10 o'clock 2000. Slowing down, Black 1-2. Jeg er på long final. State 9-7. Passerer 7.000. So I can loiter for a long time if you need someone on the ground. Very cool. I'll see you in 17,000 as well. Report when inbound Hvad er din for status? approach. Will report. Siger du noget til mig? Nej, hvor langt er I inde? Mace 2, Skyline. 0,8 mil fra Canada. Modtaget. 8 mil ud. Jeg ligger rundt om carrieren Mace 2, Skyline. Modtaget. i 2.000. Det er sgu lidt gustent faktisk. Den her gang kommer Single jeg lidt Hornet, one højt. ship, close to Lidt høj fart, men, Sochi. I up this freak. Jeg når at bremse nu. 2
Scarlet, nothing hurt. Jeg ser dig, Troels. Black to Scarlet, Falcon 2 is on short file, you are approved to make an approach. Jeg tror, jeg kan se jer begge to. Black 1-2, clear for approach. Jeg tænker, jeg nok lige må tage en go-around, før vi går ind her, ikke? Tiger 4, I see you spark emergency, do you have a problem? Skyline Falcon 1-2, confirm clear to land 30. Falcon 2, clear to land runway 30, take first taxiway on your right. 30, clear to land Falcon 1-2, first off, right. Of course, when able, do not take echo. Ja, jeg tager en flyby. Værsgo. Ja, og jeg er nede. Jeg kører bare op foran. Okay, jeg prøver. Hvis du har lyst, kan du jo lige filme lidt, Rak. Jamen, jeg filmer... Så de skal have lidt... Ja. Jeg skal nok, hvad hedder det? Black 2, you are number 1. Åh, for helvede. Sådan der. Black 1-2, copy number 1 for land. Jeg lægger mig bare ind i stacken bag dig, desværre. Ja, jeg ser mig. Jeg kan se dig. Jeg er cirka dobbelt så langt ud, som du er. Home plate bra 08233. Jeg kommer ind. Langt du herind. Hvis jeg går lidt hurtigere. 31 left. Du har 1 mile. Eller hvad jeg sige. Max. Yes, jamen, jeg må ud og filme her. Jeg er meget op, at jeg kommer rundt. Nej, det gør måske. Jo, jeg gør. Wave off. Det var en wave off. Taxi to gate from via Alpha to right on taxi. Jeg holder mig bare i stacken, og venter på den. Så kan du lande snart, du har lyst. Ja, tak. Right. Jeg kommer ind bag carrieren også nu, og jeg kommer på højre side lige om lidt. Okay. Gik det i luften? Jeg ligger... Skyline Ja, jeg overlevede lige en... Åh, fedt, mand. Black 1-2, clear to land runway 30. Kommer højre om carrieren nu. Once on ground, contact Kan tower. du sige, at du 1200 på. når taxi ned? Ja, bagenden, det eller kan hvad? du Clear se. to land Black 1-2. Det er lidt nemmere at filme dernede fra, tænker jeg. Det er jo dernede, det sker jo. Det er dernede, det sker, ja. Lige præcis. Ja, det er lidt bedre at køre dernede. Ah, den ser lækker ud i dag her i natten. Ja, det ser fedt ud. Så får jeg lige sat mig i Hollywood-perspektiv her. Går du ikke for langt væk, desværre? Og jeg er på vej rundt igen her. Ja, jamen det er bare så... du ikke lige ryger 7 miles ud og skal... Black 2, tower, continue to taxiway Bravo and taxiway via Continue to Bravo, taxiway via Alpha.
Ja, nede i højden. Chief, place the wheel chocks. Ja, jeg ser en Harrier nu. Copy. Ja. Wheel chocks are now in place. To Harrier. Det er godt, eller drenge. Ja, det ser godt ud, det der. Ja, det er så smukt. Jeg sidder og kigger lige ind i... Flot, mand. Flot. Ja, tak. Jeg er nede. Puha. Det så godt ud, det der, de spærrer. Det var klasse. Ja. Klasse. Det skal jeg bare se, om jeg kan Det er flytte mig igen. smooth på filmen og det hele. Der Ah, er ikke noget det at var- være ked af der. Ikke noget lag, eller den forsvandt ned i tarmacken, eller noget i verden. Det var bare totalt smooth. Og jeg flytter mig, så der er frit. Der er ikke lige plus på Troels endnu. Nej, Jo, det er fint. så- Jeg parkerer her. Jeg skal ikke nyde noget som helst med at køre ud. Jeg tror, jeg kan se ham nu. Jeg kan også. Ja, jeg er frit. Ja, han kommer der. Ja. Ja. Det ser også godt ud. Like a pro. Fuck lag spike. Ja, jeg har stoppet serveren. Nej! Nej, gjorde den det? Det gjorde den sgu da også. For helvede. Nå, men jeg har sådan en UFO ude i skærmen. Nå,